24. december, Maria. Maria kiggede på baby Jesus, som nærmest blev større hver dag. Han spiste godt, der var en glad lille baby. Hun snusede til ham. Var der mon noget bedre end duften af en ren baby? Josef var ude for at lave noget tømmerarbejde et sted i Bethlehem, men det var allerede mørkt, så han kom nok snart tilbage. Det var nu et par måneder siden, at Jesus var blevet født, og Josefs mor havde sagt, at de skulle blive i Bethlehem, indtil Maria var helt frisk igen, og indtil Jesus kunne klare den lange tur hjem. Da alle gæsterne var rejst fra byen, flyttede Josef og Maria tilbage til huset, til familien i nabohuset. De fik lov til at bo i gæsteværelset, og det var Maria glad for. Det var lidt bedre end at sove i en stald. Hun snakkede dog med Nico hver dag. Han elskede at komme forbi og lege med baby Jesus. Pludselig kunne Maria høre larm uden for huset. Det lød som om en masse kameler var stoppet lige foran deres hus. Hun kunne også høre nogle mænd, som snakkede sammen på et sprog. Et helt andet sprog. Gav vide, hvad der foregik. Nå, det havde nok ikke noget med hende at gøre. Hun smilede til Jesus og lugtede til ham igen. Nico havde lagt mærke til kamelkaravanen længe inden den kom til byen. Han var holdt op med at arbejde som forhyrte, og nu hjalp han i stedet sin mor med at finde folk, de kunne leje gæsteværelset ud til. Det var et meget bedre job, og det gav ham også tid til at være i skole hver dag. Han kunne godt se, at nogle af mændene i karavanen så meget rige ud, og de kom helt sikkert også fra et andet land, for de havde mærkeligt tøj på. Det var snart aften, så han vidste, at de ville få brug for et sted at overnatte. Derfor havde han fulgt med karavanen gennem byen. En dreng på hans egen alder var hoppet ned fra en af kamelerne, og de to begyndte at tale sammen. Det viste sig, at hele flokken kom fra Ktesifon i Irak for at finde Guds søn. De havde været en tur forbi paladset i Jerusalem, men var blevet sendt videre til Bethlehem. "Jeg ved, hvor han bor," skyndte Nico sig at sige. Drengen så glad ud og prøvede at sige noget til sin far, men mændene havde travlt med at holde øje med himlen. Nico kiggede op for at se, hvad det var, de var så optaget af, og nu kunne han godt se, at der var en særlig stor stjerne på himlen. Det var næsten som om, den stod lige over nabohuset, hvor Maria og Josef nu boede med den lille dreng. "Kom, kom," sagde Nico ivrigt, og mændene hoppede ned fra deres kameler. De rodede lidt rundt i deres sadeltasker og fandt nogle flotte æsker frem. Også drengen rodede lidt rundt og fandt en fin lille bold, som han stolt viste Nico. Nico smilede og bankede på døren til Marias hus. "Du har vist fået gæster," sagde han, og da Maria åbnede døren. Shadrach smilede til den anden dreng, som havde fulgt dem gennem byen Bethlehem. Stjerneforskerne var gået ind i huset, og nu fulgte Shadrach efter. Efter måneder på en kamelryg skulle de endelig se den lille kongesøn, som Gud havde sendt. Ham, der skulle redde hele verden og skabe retfærdighed. Tænk, at han boede i sådan et lille hus. Det var næsten ikke til at forstå. Pludselig så Shadrach sin far og de andre mænd kaste sig ned foran en ung pige, der sad med et barn på skødet. Shadrach skyndte sig ind i huset og knælede også ned. En varm følelse bredte sig i hele hans krop. Det var som om hans hud prikkede overalt. Han prøvede at krasse lidt på huden, men følelsen gik ikke væk. Så kiggede han op på det lille barn og sad bare og trak vejret stille og roligt. Det her var det bedste, han havde oplevet i hele sit liv. Han havde aldrig før været så glad og samtidig så fyldt af ro indeni. Efter et stykke tid rejste mændene sig op og gav pigen deres gaver. Hun åbnede dem og smilede varmt tilbage. Shadrach turde ikke gå hen med sin bold endnu. Den virkede lidt dum nu. Mændene begyndte at forklare, hvorfor de var kommet, men det var tydeligt, at kvinden ikke forstod deres sprog. De kaldte på den unge jøde, som havde rejst med dem fra Ktesifon, og han oversatte det hele. Pigen smilede og forklarede, hvad hun vidste. I mellemtiden var hendes mand kommet hjem, og han så meget forvirret ud over besøget. Nogle andre folk i huset kom med varme drikke, og snart gik snakken mere frit. Alle så ud til at hygge sig. Shadrach fandt bolden frem. På et tidspunkt gik pigen lige til side for at tage sig af barnet. Da hun kom tilbage, listede Shadrach hen til hende. "Må jeg give ham denne?" sagde han.
Pigen smilede og nikkede. Shadrach gik tæt på drengen og rakte bolden ud til ham. Og så skete det fantastiske, som han aldrig ville glemme. Den lille dreng kiggede på bolden, så kiggede han på Shadrach, og så smilede han. Wow, sådan har han aldrig smilet før, sagde pigen. Han må virkelig kunne lide dig. Shadrach smilede stolt tilbage. Det her var hele turen værd. Shadrach sad og legede lidt med babyen, og den anden dreng kom over til dem og legede med. Hvis I vil blive nogle dage, inden I skal hjem, så har vi et gæstehus lige ved siden af, hvor nogen af jer kan bo, sagde drengen. Det skal jeg nok sige til min far, svarede Shadrach. Shadrach var helt sikker på, at de alle ville blive i Bethlehem et stykke tid, inden de skulle begynde på den lange hjemtur. Han ville egentlig også gerne lære sin nye ven lidt bedre at kende. Det var længe siden, han havde leget med en dreng på sin egen alder. Det var vist godt, han havde fået lært lidt aramæisk på turen, så de kunne snakke sammen. Jeg hedder Shadrach, sagde han. Den anden dreng smilede tilbage. Og jeg hedder Nikodemus, men alle kalder mig bare Nico. Og det der, det er Maria og Josef og deres lille dreng Jesus. Han er Guds søn. Åh, det ved jeg alt om, svarede Shadrach, og Nico smilede til ham. De gik sammen ud for at lege lidt med bolden.